guys, så er det tid til CES. Jeg står her hos Acer et par dage før selve messen starter, og har fået et lille kig på nogle af de ting, som de har at vise. Det første her bag mig. Det kan I garanteret ikke se, men for mig er det en 3D-skærm, som tilpasser sig mine øjne, således at jeg får en rigtig god oplevelse af 3D, når jeg kigger på skærmen. Meget interessant at se. Jeg ved ikke helt, om det er noget, der er anvendeligt i virkeligheden, men det ser meget fedt ud, når man står præcis som det er. Det gode er, at man behøver faktisk ikke stå lige nøjagtigt midt for, fordi der er kameraer, som gør, at den tilpasser sig dine øjne. Så længe man står på en måde, så er det fint, om jeg står her, eller om jeg tager et skridt herover, så er det det samme, bortset fra, at den ikke passer undervejs. Her har vi en anden version af 3D-systemet, dengang sat op med tre skærme. Igen, på videoen er det ikke særlig muligt for jer at se det, men den giver faktisk en rigtig imponerende billede af, at ting kommer flyvende ud imod dig, selvom det faktisk bare er på skærmene, der står der. Så når jeg står her på det her sted, så vil det faktisk se ud som om, at de her ting, der nu flyver rundt på skærmen, de flyver ud omkring mig, og det føles lidt som, at man bare kan gribe dem undervejs. Herudover så er der en lancering af nye gamer laptops med den nyeste generation Intel chip. Og jeg har ikke specifikationerne lige på nuværende tidspunkt, men dem retter jeg med at få herinde af de næste par dage.